dig. Vi vil gerne sende en lille hilsen her til Smuks fans. Vi har spillet mig og Jens Haderslev 4 aftener i træk. Og det går meget godt, ikke? Det er gået super fint. Ja. Til resten. Til at komme lidt rundt i landet. Så vi ses ude i landet. Nu vinker vi. Ja, nu vinker vi.